Den er der, og der er rigeligt af den. Og så er det en energikilde, der aldrig løber tør. I dag er det ifølge Energistyrelsen under 2% af den samlede energiproduktion i Danmark, der kommer fra solen. Det kan skyldes, at de fleste af os er lidt mistænksomme i forhold til solenergi. Vi har stillet vejrekspert og tv-vært kendt fra blandt andet TV2-været og TV2 Fri, Cecilia Hoder, de hyppigste spørgsmål danskerne har, når det kommer til udnyttelse af solens energi. Virker solcelleanlæg ikke kun, når solen skinner? Det er faktisk lidt en myte, at et solcelleanlæg kun virker, når vejret er som nu, og solen bare brager ned. For det er faktisk sådan, at anlægget det virker også, når det er vinter, og også når det er overskyet, og også når det regner. For solcelleanlægget, det er ikke bare solstrålerne, der skal have, det er lyset fra solen, som anlægget det opfanger, og derved danner energi. Kan et solcelleanlæg dække en families behov? En lille tommelfingerregel kan være, at hvis man er en familie på 2 voksne og 2 børn, så skal man have et anlæg på enten 4 eller 6 kW, og så kan det faktisk stort set klare hele dit års forbrug. Kan det overhovedet betale sig at investere i et solcelleanlæg? Du vil kunne se en besparelse på din elregning fra dag 1. Og så energikilden, det er jo solen, og den er vedvarende, så der har du i hvert fald din energi, som bare kommer. Og som en lille bonus, så har du solpaneler, og de er stort set vedligeholdelsesfrie. Hos solcellevirksomheden Solar Polaris har man netop fået foretaget en undersøgelse i YouGov, som viser flere interessante ting om danskernes forhold til solenergi. Mindre end 2% af al den energi, der bliver produceret i Danmark, den kommer fra solen. Og ud af de adspurgte, der mener 84% som sådan, at det er for lidt. Og det, der er rigtig interessant, det er 23% af de adspurgte, de siger, at de har en stor interesse i at investere i solcelleanlæg. Interessen ligger i, at de gerne vil have en grøn profil. De vil gerne investere i en grøn løsning, og så vil de gerne lave noget, der er rigtig rentabelt. Hvis du er en af de mange danskere, der overvejer at gå over til solenergi, så kan man nu ansøge om at blive testfamilie på betaltafsolen.dk og vinde et solcelleanlæg til sin bolig. Det, der er rigtig interessant, det er, at man kan stå og sige, at din kaffe bliver brygget fra solen, du får vasket dit tøj af solen, du får streamet din film. Dine unger de sidder og streamer deres film på deres iPads via solen. Alt det her ene er noget, der hænger sammen med den grønne profil. Alt er CO2-neutralt i bund og grund. Godt for miljøet og godt for pengepunkt.